Yeah. You know what's coming. Det er en stor mave, den har. Ja. Hvad er der så, der flere geder på vej? Hvad er der så, der flere geder på vej? Er det fint? Nej, det er en fin ged. Ja. Ja. Det er en fin ged. Ja. Mira, Mira. Prøv lige at høre, hvad det her er nu. Så skal du ikke. Hvad er det her? Hvad er det nu? Hils i fjellevinget. Skal jeg gøre?
Oh.